254, 55. $56. 57. Hvor meget? 57. Hvor meget temperaturen på? 460 grader. Okay, det går vi snart skal. Nej, sløb, mand. Ja, det. 158. Det gummislangen har det også fint. 59. Prøv lige at... Vi kan også måle temperaturen i kølevandet snart. Det er jeg i gang. Nej. Her. 27. 13,2, nej. Så det er... 2. Jeg er nede i bunden, ja. 260. Hvor meget? 260. Det bliver bare ved. Det er som om den er ved at stoppe der. Lækkert. Det kan godt være, det er max. Prøv at se kølevandet. Kører sgu også pænt stærkt, vil jeg så sige. Ja. Får du noget af armene? 200 i?